Når man kommer i sådan en ny livssituation, så kan det også være svært at bevæge sig uden for sin dør. Man føler sig meget usikker. Pludselig er tingene ikke, som de plejer at være. Og så kan man være tilbøjelig til at blive hjemme i sin egen stue. Man bliver til noget sammen med andre mennesker. Når man bliver bekræftet, så får man en identitet. Det gør man ikke, hvis man bare er alene. Så man forsvinder. Man forsvinder ganske simpelt som menneske. Når nu man har mistet, så er det jo rigtig vigtigt, at man finder ud af, at livet har mere at byde på. At man ikke begraver sig i sin sorg, men at man kommer videre og opdager, at livet har også positive ting at byde på. Og det sker jo oftest i sammenhæng med andre mennesker. I netværksgruppen for efterladte er jeg kommet i cirka et halvt års tid efterhånden. Det har hjulpet mig enormt meget. Jeg følte et kæmpe savn, efter jeg havde mistet min mand, og prøvede for første gang i mit liv at føle mig ensom. Selvom jeg har familie og venner i massevis, men pludselig sker der et eller andet med en. Man skal på en eller anden måde redefinere sig selv, når man står alene. Og så var det meget vigtigt for mig at møde nogle mennesker, der havde gennemgået også en sorg, som vidste noget om, hvad det var, jeg også havde været igennem. Det synes jeg giver en tryghed, og det giver også en lyst til livet, at man ser andre klare det, så klarer jeg det nok også. Ensomheden er ikke så slem, når man er sammen med andre, som er i samme situation. Man er meget, meget tryg, når man er i den gruppe her, og indimellem bliver folk meget kede af det, og det er accepteret, at folk pludselig bliver mindet om det og græder, og så er vi en hel masse, der kan trøste, og så kommer man videre på den måde. Gruppen er sådan bygget op, så cirka en gang om måneden har vi et arrangement, og det kan være alt muligt forskelligt. Nu i dag skal vi have noget folkedans, hvor der kommer 2 musikere og en danseinstruktør, og det plejer at være rigtig sjovt. Vi har gjort det en gang før, og noget af det vigtigste, det er jo, at man kommer til at grine og have det rigtig sjovt. Det er meget, meget svært at være sur, når man danser, så det er med til, at man har det rigtig godt. De mennesker, jeg har mødt, har været meget åbne og meget forstående, og det er utrolig rart, fordi man har oplevet noget, som er svært at forklare. Udeforstående. Folk føler sig meget, meget velkomne, når de kommer i denne her sammenhæng. Der bliver taget hånd om folk lige med det samme, og det bliver ført ind i sammenholdet. Og folk kommer igen og igen og er rigtig glade for det. Det er meget, meget vigtigt at komme ud og få snakket om tingene, og selv sådan noget, som kan være så personligt som en sorg, kan man altså også dele med andre og få noget rigtig godt ud af.